velkommen til vores video. I dag skal vi lave en gymnastik-challenge, og lige nu er vi hos Kaja, og vi skal lave noget med trampolinen. Det er den her kop, det går ud på, vi har den her kop, og så er der sådan nogle ting her i, som vi trækker. Og så ser vi, hvem der skal lave det. Så vi trækker en op, og så kigger vi på, hvad der står, og så ser vi, hvem der skal lave det. Det kan godt være, at vi begge to kan det, og det kan også være, at vi begge to laver det, og det kan også være, at for eksempel jeg er bedre til det end hende, og så vil jeg så jeg skal det. Men hvis vi er lige gode til det, så kan det godt være, at vi begge to laver det. Ja. Nå, men vi skal også lave noget på en stang. Ja, hun har sådan en stang derovre, så den laver vi også. Men lad os bare komme i gang. Det første hjælper lidt, hvis du trækker, så det trækker den. Og træk sådan langt ud. Der er 20 i, så vi skal lave 20 spring. Salsa! Det skal jeg, ikke? Nej. Det er fordi, det er den der, hvor du... Nej, det er din, den hedder noget andet. Den hedder sol. Så jeg skal lave salsa, fordi hun ikke skal lave det. Nej. Nå. Jamen, så laver vi bare lige... Det får I at se nu. Ja. Hej igen. Nu har vi lavet... Ja, nu har jeg lige lavet springse. Jeg skal trække en ny. Jeg skal trække en ny. Nej, jeg trækker. Det får I så at se. Nu har hun lige lavet spring. Ja, lad os bare komme videre. Ja. Og den der, det kunne vi altså godt begge to, men det var bare fordi, vi godt lide det. Sushi Nova Burger. Og dem skal jeg lave, ikke? Okay. Så gør vi lige det. Så gør vi lige det. Nu bliver der spring. Ja, nu har jeg lige lavet Sushi Nova Burger. Nå. Okay. Og så skal jeg lave to spring. Ja. Det er lige meget. Vi finder bare ud af det. Hvis jeg laver det, så derfor lige. Og vi gør det. Så, du trækker. Træk en god en. Det er grisen. Det kan vi begge to lave, så det laver vi begge to. Okay. Det får I se nu. Begge to. Nå, jeg strækker. Du strejfer. Ja, den her lille bitte, så det ikke sygt. Lille bitte. Jeg tror, det er det. Hvad er det? Sol! Sol, okay, den laver hun. Så, det får I lige se nu. Nu laver hun sol. Nå, okay. Nej, du skal trække. Ja, jeg trækker. En tjerbøtte, det er en. Ja, en tjerbøtte, det er sådan ligesom en koldbøtte, det er bare sådan en, og den er skal vi gøre det begge to? Nej, men jeg er ikke, fordi jeg vil gerne, fordi jeg er helt god. Så laver vi den begge to. Okay, vi prøver at se, om vi kan lave den begge to. Ja, hvis der er tid til det. Nå, men så gør vi det. Skal vi se nu? Jeg lavede væk. Vi havde ikke tid. Vi skal have lidt tidsprogram. Nå, du skal trække. Supernova Split. Den laver jeg, ikke? Jeg kan ikke finde ud af det. Så laver vi den. Okay, det får jeg sige. Men altså, så skal vi lige trække. Hvem er det? Er det min tur til at trække? Eller er det din tur til at trække? Mikro. Ja, kom nu. Hvor mange tilbage?
Undskyld, hvis det blæser lidt. Vi sidder ligesom frøen. Må jeg lave den? Ja, det må du gøre. Okay, så får I lige se den. Ja. Så er den lige frøen. Nå, det er din tur til at trække. Jeg er ikke særlig god til det. Jeg tror gerne, at dem, der ser på videoen, jeg vil se, når jeg fader. Nej, skal vi ikke bare lave det? Det finder vi ud af. I får se, hvem der laver den. Så, vi laver den. Begge to lige lavet en håndstand. Men du er lige enige om det. Du trækker. Er det ikke, du trækker? Nej, du trækker. Okay, du trækker. Det er dig, der trækker. Overslag. Det laver jeg, ikke? Skal vi se den? Jeg har lige lavet et overslag. Ej, den sidder der flyver. Okay, godt, jeg trækker. Araber. Den laver jeg. Du gør jeg. Det gør jeg. Vi ser lige på det. Vi får se, hvem det laver. Men det får I se. Så ja, men det er lige så det trækker. Så er det mindst. Jeg kan godt, fordi jeg er gymnast, så når man er gymnast, så skal det kunne gøre ondt nogle gange. Det skal gøre ondt. Bro! Jeg skal lige... Nå, ja, det får du se. Ja. Så fik vi lige lavet en bro. Og jeg skal trække. Ej, der var to. Jeg håber, det er split. Det laver vi. Jeg vil lave det selv. Nej, det skal jeg. Okay, jeg laver det. Det står hovedansæt. Nå, men nu laver jeg split. Skal vi bare lige? Ja. Nu laver vi split. Og nu skal vi se. Se sådan her. Så det laver jeg. Okay, men det får I bare lige se. Sidste salgsperson. Nu skal vi bare over på den der stang og lave det. Hej. Hej. Tak fordi I så med. Det var alt for den her gang. Og hvis I har lyst, så like, subscribe, kommentere, abonner. Vi kan rigtig gerne have mange abonnerer. Så tak fordi I så med. Det var alt for den her gang.